Halli halløj, og vi skal nu forklare det her cosinus relation. Det vi starter med, det er, at vi skal finde cosinus til A, som er vores vinkel. Og der kan vi altså regne ud ved at sige, den hovedliggende katete divideret med hypotenusen er altså lige med vores vinkel. Den kan forkortes ned til x er divideret med c er lige med cosinus A. Derfor går vi nu ned til at sige, for at kunne bedre forstå den her, så flytter vi c over på den anden side ved at gange med c, så vi får, at vores hovedliggende katete, altså x, er lige med hypotenusen ganget med vores cosinus A, altså vinklen. Nu når vi ned til det her, hvor vi kan begynde at bruge Pythagoras, for det vi har med at gøre her, det er altså en retvinklet trekant. To retvinklet for at rette mig selv. Meget små, det kan vi godt lide. Så nu bruger vi altså Pythagoras, og i stedet for at beregne et eller andet fjollet noget her, så tager vi altså den her side herude, den her lille trekant her, og finder ud af at bruge Pythagoras ved at finde ud af, hvad linjen C er, altså vores hypotenuse, ved at sige x i anden gange h i anden, for det er altså vores højde, plus h i anden, altså det samme som c i anden. Grunden til, at den hedder h, er fordi, at det er nu vores højde, som er vores hovedliggende katete. Så når vi videre til vores næste punkt, som involverer i, at vi tager og isolerer på den anden side. Vi tager den store trekant nu, hvor vi ved, at den her lange side er jo delt op, efter vi har lavet den her splitning for at få to retvinklede trekanter, der hedder b minus x. Det er altså den her linje her, fordi vi har den lille linje her, der hedder x, og originalt hed den b, så det svarer sig til b minus x, det er altså den her linje her. Det når vi altså frem til, ved så at sige h i anden her, vores modstående katete her, plus b er selvfølgelig parentes, b minus x i anden, for ligesom at isolere den, så vi kan få vores værdi, der hedder en bx, er lige med a i anden, altså den her, som vi skal finde her. Derfra kan vi så gå videre og ophæve vores parentes, hvor vi så får de her værdier i stedet for. Nu har vi altså vores b i anden plus x i anden minus 2bx, altså det samme som a. Så gør vi det, at vi fjerner vores, at vi tager og selvfølgelig stiller det pænt op, så vi flytter vores a i anden over på den anden side af lighedstegnet, og flytter om på den måde. Så nu beskriver vi den altså således her. Og det er super fint for os. Nu når vi altså ned til her, hvor vi altså kan regne den ud ved at fjerne x, og den har vi altså fået bevist her tidligere oppe, at den svarer altså til 2bc lige med cosinus a. Så nu kan vi regne ud, at a er altså lige med b i anden plus c i anden minus 2bc til cosinus a. Det giver altså a. Så i alt kan vi sige, at cosinus a til vinklen svarer til b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2bc.